Hej, jeg hedder Lea. Jeg kommer fra det danske konditorlandshold, og jeg vil vise, hvordan jeg laver fyldte chokolader med karamelganache med tonka. Til ganachen skal jeg bruge glukosesirup, sukker, fløde, tonkabønne, karamelliseret hvid chokolade, salt og smør. Jeg starter med at opvarme fløde, tonkabønne og inværtsukker til kogepunktet. Så opvarmer jeg min glukose, tilføjer sukkeret lidt ad gangen og karamelliserer det. Nu tilsætter jeg den varme fløde lidt ad gangen til karamellen. Når karamellen er klar, kan jeg hælde den over chokolade og salten og stavblende den. Nu blender jeg smøret i lidt ad gangen. Det er vigtigt, at ganachen og smøret har nogenlunde samme temperatur, sådan at smøret ikke smelter, og det er nemmere at inkorporere. Smøret er med til at give ganachen en blød og cremet konsistens, samt en fyldig smag, og at forhindre, at ganachen bliver tør. Når min ganache har sat sig, og jeg har kunnet lukke mine chokolader, så er jeg klar til at banke dem ud af formen. Det er sådan, jeg laver mine fyldte chokolader. Tak fordi I så med.